bruger den, der hedder ghost healing. Og ghost healing, det hedder den, fordi at når man spiser sådan en fyr, så forsvinder en ting. Og så kan man egentlig bare besvinge og håbe på, at... Hvor der er kunder med mig. Man bruger den også i Indien til, og der døjer man i Indien med... Man har en masse rismarker, og inde i junglen, der er en elefanter rundt, og så døjer man med de elefanter, de render ud og løjer rundt som de rismarker, de giver det kan. Så bruger man dem her til at smøre på sådan nogle hegn, for at holde elefanter væk. Så man kan sige på den måde, at vil du sige noget til folk, lige nu forsøger? Det er ikke farligt, det er bare lige at sige til dig, for jeg synes, det er så super, du spiser det. Det er, du sådan lige opleve, og nu kommer der fart på. Men du må ikke gå i panik og sluge. Du skal tykke godt, men det er bedre, at du lige går lige nu, når alder herovre. Skal vi ikke give noget med? Men den er slet ikke så bestemt, vel? Ikke nu. Nej. Det er det, jeg siger. Og jeg har det var den, du gav ham Dan der, ikke? Dan Racklin, han fik en dokkel, det er rigtig godt. Ja. Men nu har han jo også Jeg så også godt, det kom. Det er bagefter. Kom lidt til jer. Der bliver jo kvæk. Den er ikke så dum. Nej, vi har noget yoghurt herovre, hvis det er. Og så begynder nogen, de begynder at hygge lidt, og det er det, jeg siger. Det er godt, prøv lige at sige tak for mad. Det er dejligt med mad. Okay, nu kommer. Ja. Det er jo nysgerrige mennesker, der sidder hernede. Kunne du prøve sådan lige bare forklare, hvad det er? Nej. Over ørerne, hvad? Ja. Hvad som styrkemæssigt? Hvad er det sådan, at det bliver ved med at stige? Ja. Imponeret, fordi det er altså en af de der 5 Shining Stars, som er oppe på toppen. Det er Bubba Chili, Carolina Reaper. Det er Trinidad Scorpion, Moruga Panda, som også er rigtig godt. Det er en, der hedder Trinidad Sunrise. Sunrise, det er jo ligesom om, at man ligesom føler, at der er en sol, der stiger op ind i maven. Og så er der chocolate, som du spiser der. Hvad siger du til den? Ikke noget, jeg gør igen. Nu går han backstage. Ej, lidt mindre. Smager den godt, Claus? Nej. Kæft, det er godt. Vi skal ryge tallerkener lige om lidt, Claus. Jeg havde jo lidt mælk til de andre, der er endnu. Det er sådan godt.